Hej alle sammen, og velkommen til dagens episode af Naturfreak. I dag der skal vi ud og kigge på nogle rigtig seje steder i naturen. Jeg kunne nemlig godt tænke mig at se nogle af jeres rigtig seje steder i naturen. Og jeg vil selvfølgelig også vise jer mine. Og derudover så skal vi selvfølgelig have afsløret, hvem der har vundet de tre præmier fra sidste uge. Så lad os komme afsted. Et af de rigtig fede steder i naturen for mit vedkommende, det er højt op i træerne. Jeg har altid godt kunne lide at klatre i træer, og nu har jeg fundet et fedt træ her, som jeg tror, jeg vil kravle op i. Og når jeg sidder oppe i toppen, så vil jeg så afsløre, hvem der er vinderen af onsdagens konkurrence. Altså der, hvor I skulle vise mig, hvilke naturoplevelser I har været på indtil nu. Så nu vil jeg kravle op. Og her er så mit første seje natursted. Jeg er kravlet op i et træ, og som I kan se her bag ved mig, så har jeg en helt fantastisk udsigt. Jeg kan rigtig se ud over søen her bag ved mig, så det er helt fantastisk. Så det er et af mine rigtig fede natursteder, det er simpelthen op i træerne. Der kan man virkelig få nogle sjove oplevelser. Og mens jeg sidder heroppe, så vil jeg jo lige kåre vinderen fra onsdagens video. Og jeg sad og kiggede billederne igennem, og der er simpelthen så mange fede billeder. I har virkelig haft nogle fede naturoplevelser, kan jeg se rigtig mange af jer. Så det er skønt at se. Men jeg skal jo finde vinder, og jeg må sige, da jeg så billedet med Vildfred på fossiljagt ude på stranden, med blomsterkrans i håret og trøjen fuld af fossiler, så blev jeg rigtig glad. Det mindede mig om min egen barndom, da jeg rendte rundt på stranden og ikke kunne få nok skaller i lommerne og i trøjen. Så helt fantastisk, og jeg synes, at du har fortjent at vinde den første præmie, som er kniven. Så er vi kommet ind i Rørskov, og det er altså det andet fede natursted, jeg vil vise jer. Jeg synes, der er et eller andet fedt ved sådan en rørskov her, fordi det er næsten som om, man kan fare vild herinde. Og når man for eksempel går og fisker, og man skal være igennem sådan en rørskov her, Så kan man så næsten komme helt på afvej nogle gange, og det er lidt fedt. Plus at man også kan møde nogle vildarter herinde nogle gange, som kan komme lidt bag på en. Så det synes jeg er super fedt. Men det er altså årsagen til, at jeg har taget jer med herind. Og så vil jeg selvfølgelig også kåre vinderen af torsdagens konkurrence. Altså konkurrencen, hvor I skulle tegne jeres yndlingsfugl. Og igen var der jo super mange fine tegninger. Og det er super fedt, at I har lyst til at være med til at løse de her naturmissioner. Men jeg skal jo finde en vinder, og derfor så har jeg besluttet, at Emil på 5 år, som har tegnet et rigtig, rigtig flot, en rigtig flot kongeørn, han har altså fortjent at vinde. Så Emil, stort tillykke. Der kommer nogle gedearm i din retning, og jeg håber, at du bliver rigtig glad for dem, og at du måske kommer ud og fanger nogle store geder på dem. Stort tillykke i hvert fald. Og det sidste natursted, jeg vil vise jer, det er ikke så meget et sejt natursted, men lidt mere et hyggeligt natursted. Sådan et sted, hvor man kan få noget ro, og man kan sætte sig sammen med sin familie, måske have madpakken med, og så kan man sidde og nyde naturen, og måske solskin, ligesom I kan se, der er lige nu. Så skal vi ikke bare komme derop? Og her ser I så det sidste natursted, som jeg vil vise jer. Et rigtig, rigtig dejligt sted her, hvor som I kan se her, har jeg en dejlig udsigt herfra. Jeg har et stort træ, jeg kan sidde og læne mig op af her i baggrunden. Og her kan man rigtig sidde og nyde livet sammen med familien. Spise en god madpakke. Så nu vil jeg finde vinderen af fredagens mission. Og det var jo som sagt missionen, hvor I skulle ud og lede efter fugle ude i naturen med en fuglebog og en kikkert. Og der var også nogle rigtig fine billeder, der blev sendt ind der. Men jeg hæftede mig særligt ved nogle billeder sendt ind af William og Emily, som havde været ude og lede efter fugle sammen med deres far.
super, super fine billeder, I har sendt ind. Og det ser ud til, at I har virkelig haft en god dag, og I fandt faktisk 6 arter. Det var rigtig flot, og så havde I jo fundet yderligere nogle stykker. Så super godt gået, og I har virkelig løst den her naturfreak-mission. Så kanon, og der er simpelthen et lille fluebindingssæt på vej til jer, med lidt bindetråd og lidt forskellige ting og sager til at kunne binde nogle fluer. Så det håber jeg, at I får noget godt ud af, og stort tillykke. Dagens mission er så, at I skal ud og finde et sejt sted ude i naturen, og så tag et billede, når I er derude. Smid det op i kommentarsporet, og så har I jo altså muligheden for at vinde en præmie. Og præmien, den har jeg lige her, og nu vil jeg vise jer, hvad det er for noget, I kan vinde den her gang. Vi kommer her. Det er simpelthen en omgang fiskekroge her. De her, det er det, man kalder jigs, som man kan bruge til aborrefiskeri og meget andet også. Også til gederne, men aborrene kan også særdeles godt lide dem her. Så har jeg et par spinder her også, som jo også er super fede til aborre, geder, ørred for den sags skyld. De kan bruges til rigtig meget. Så det er altså præmien i dagens video. Så tag lige et billede af, at I er ude i naturen et sejt sted, og så smid det op her i kommentarsporet, så har I muligheden for at vinde. Vi ses derude.